Er du med til at planlægge opgaver sammen med dine kollegaer i afdelingen, så vil årshjulet og Microsoft Planner helt sikkert give dig det overblik, du søger. Årshjulet fra Plandesk giver det fulde overblik over dine planer hen over året. Når det så synkroniseres med Microsoft Planner, ja, så er det altså super nemt at styre underopgaver i projektet. Nu kender alle planen og deres roller, og det hele stemmer overens med den overordnede retning. Prøv Plandesk gratis i 14 dage på plandesk.com.